Hey, husk, inden du sender en video, så går du se Team Albert på TV2 Play lige nu. Hop ind og se Team Albert på TV2 Play, hvis du kan se det nu. Og let's get this video started! Hej, velkommen til i dag. I dag, der skal vi lave noget crazy. Vi skal være på en kirkegård i 24 timer. Og det er den kirkegård deroppe. Det blæser lidt. Jeg tror, det bliver fucking nøjeren. Det er vigtigt, at vi starter timeren. Klokken, den er 1:03. Vi starter nu. 24 timer. Are you ready? Are you ready? Det bliver sindssygt. Jeg glæder mig. Vi har Gusse med. Jo. Er du klar til at sove på kirkegård? Nej, jeg har fucking ingen idé om det. Mig og Gustav, vi har telt med. Vi er klar på det. Woo! Energidrik, så vi kan holde os vågne. Snacks. Vi har dyner, sovepose, liggende lag. Os the part. The pop, pop, pop. Så Vi har faktisk startet, så vi skal faktisk hoppe derover i skruppen. Det skal vi. Nu er vi selvfølgelig kommet ind på kirkegården, og lige nu er det ikke særlig nøgen. Der er det jo bare døde mennesker rundt omkring, og det respekterer vi 100%. Gustavs oldemor er her faktisk også, hvis folk ikke skal være løgn. Ja, faktisk. Jeg har faktisk ikke været her siden jeg var til begravelsen. Har ikke? Nej, jeg var. Vi respekterer de døde, og det er ikke fordi, vi vil gå og lave ballader og sådan noget. Jeg tror mest på grund af, at vi vil lave den her challenge. Jeg er sygt bange for sådan noget med ånder, og er bare generelt en sygt bange person. Sådan her om natten er sygt nøjeren. Kan vi klare det? Kan vi overnatte her i 24 timer? Det er det der overnaturlige, ja. Kirken. Dejlig. Elsker kirken. Går også i kirke på søndag nogle gange. Det er i hvert fald juleaften. Det kan jeg sgu ikke. Nu er det bare 24 timer her. Så er bare lidt her. Jeg synes, nu har vi gået lidt rundt, og jeg synes, det er meget, meget, meget rørende. Mange døde mennesker, der betyder noget for andre, selvfølgelig. Jeg er også selv en bedstemor, der død, og meget ked af det over. Jeg tror også, der er noget uhyggeligt og mystisk ved en kirkegård. Jeg tror lidt på det der overnaturlige med, at folk lever op om natten og bliver til spøgelser og ånder. Vi gør det. Jeg er klar. Fuck, det bliver koldt, mand. Skiver du tøj på inde på? Det her, det er hele natten. Altså, vi har været i kvarter nu, så jeg keder mig allerede fucking meget. Jeg keder mig også. Vi laver lige sådan en fed montage af mig og træerne. Skal vi gå ind i skoven? Skal vi ind i skoven? Yes. Men når det bliver mørkt, er det farligt dangerous. Det er eddermame, altså det er en flot kirke. Så jeg følte lige at høre det lyd der sagde. Ja, ja, det gør det. Skal være, der allerede er nogen, der holder øje med os. Jeg har en idé. Kom, kom. Vi skal sove ud, så vi har taget telt med. Kom. Så vi kører over i den der skov, og så samler vi teltet. Dude, fuck, det er også bare sådan, hvis der er nogen altså, derude om natten. Men det er mere det, hvis der kommer en eller anden graver og skal tjekke et eller andet om natten. Bare nøjeren. Så på vej over skoven, så skal vi vise jer, hvordan man slår et rigtigt telt op. Det er lige med Roskilde telt. Det ligner virkelig, at vi bare kommer med et eller andet lig og skal begrave det. Shit, det er vådt her. Okay, bro. Ej, fuck. Det er nøjeren. Og Gusse, hvad du tager med her? Så en lille god chips med. Når man sover på en kirkegård, så er det fucking fedt. Snacks, chips med. Ja. Hvis jeg lige pludselig begynder at lægge mærkelige videoer op og sådan noget, så kan det være, at der er en ånd, der har overtaget mig. Okay, der var lige en dame, der lige vinkede no. Så vi ved ikke, om hun, hun ligesom siger no tell, til vi kigger ind i skoven. Om vi må være inde i den her skov. Men altså, der er en gangsti op til kirken her. Det må vi godt. Det gør vi. Det er fucking nøjeren at sove her. Der er allerede nogen, der har lavet hul herfra. Jeg skal lige hilse og sige, det er stadig februar. Det er ret sygt, at vi bare står telt op. Nogen skal jo tjekke, om de ånder findes. Så har du kirken. Vi kan spise nogle ting. Ja. Vi skal ikke have nogen af dem. Nej. Vi skal slå teltet op ude i naturen. Vi prøver lige at slå det op her. Prøv at forestille jer. Løvernes konge. Så har de deres hule her. Hvor lang tid har været nu? Tjek lige. 40 minutter. Fuck mit liv. Hvad laver I? Du starter bare med at slå det op. Ja. Det ligner bare sletten. Det skal være et ydertelt. Hvis det begynder at regne, løber du vand. Jeg lå i Roskilde i det telt, jo. Jeg blev sgu da også våd. Så er det sgu telttur. Begynder lidt at regne nu. Det er dejligt. Det er bare vigtigt, at vi lukker den, der kommer regnen. Bro, jeg tror, det her skal være indersiden. Albert, kan du... Oh, voilà! Woo. Så har vi fået lavet telt. Vi sover nok lige her. Skulle lige prøve teltet. Du holder sgu da teltet nede. Hvorfor gør det? Du spiser mange chips. Dine sko er helt nye. Det regner. Dude, fuck, man. Du må ikke røre, så kommer der vand. At hvad jeg fandme altid drømmer om at komme på camping med dig. Hopper vi ind på kirkegården, når det bliver mørkt. Vi må holde os varme i nat. Så får vi at se, om der er ånder. Hvor mange grader det bliver i nat? 4 grader. Det bliver jo fucking nej. Så nu hopper vi ind på kirkegården igen, prøv her. Det er så fucking nederen. Ej, helt vort udenfor. Okay, det der bliver til gengæld fucking nøjeren i nat. Dude, det regner jo fucking meget. Ja, læg det derovre. Gem det lige. Her ned i skoven, sko. Det der sker nu, det er, vi tager teltet med op til kirken. Det bliver nøjeren, det her. Hvad sagde han? Jeg kan godt høre. Nu har vi i hvert fald teltet med. Skrubbe folk smutter jo klokken 8. Vi venter til det bliver mørkt, til vi slår det op. Og så er vi klar til, når det er. Og det løber der. Så skal jeg altså være rundt på de fucking telt. Planen er... Hvad fuck er planen? Vi venter lige til solen går ned. Se den, at vi har gået lidt ned i. Så gemmer vi teltet i skoven, så er ikke nogen, der stjæler det. Fuck, vi lever. 24 timer på kirkegården. Woo!
fryser faktisk ikke. Jeg fryser fucking meget. Gør det? Nu skal vi vente til det bliver mørkt. Hvor tiden til at gå? Jeg tror solen går ned om en halv time eller sådan noget. Så det er jo bare som det er. Den bliver helt rørt. Det gør man sgu. Åh, oh, det er koldt, det er koldt. Vi er ved at blive set af fucking graveren. Det er også hurtigt blevet mørkt. Og med kvarter er det 100% helt mørkt. Vi begynder faktisk at blive virkelig nøjere nu. Med det er nu for real, at 24 timers challenge starter. Må det være stille? Det kommer til at blive så fucking nøjere. Jeg hører altså alle mulige nyde nu. Bro, jeg kommer til at dø, hvis vi slår telt op her. Det gode er, at vi har fundet ud af, at der er et handicap-toilet, som faktisk har åbent. Hvor der kan vi gå ind og få varme. Gusse, hvorfor blinker den der? Tænk, hvis nu det var sådan en sensor, der kunne se, om der var nogen her. Ej, lol, der er levende lys derovre, der skal vi over bag. Bro, jeg så lige, der gik derhen. Nej. Vi sidder med levende lys. Det bliver fucking nøj, man kan bare se kirken derovre. Det bliver sjovt nu. Nej, det er vi fandt lige ud af, at det var en mand og hans hund. Den her kirkegård har åbent 24 timer, så folk kan komme ved når som helst. Vi har fundet det hemmelige sted. Vi kan få varme her hele natten, hvis det er. Jeg skal faktisk skide lidt, sko. Hvor har du været? Jeg har været væk, mand. Fuck, jeg lover dig for, at det er blevet nøjeren at gå her nu. Selvfølgelig er vi det. Vi har sgu da brug for nogle snacks. Fuck, vi vil hoppe ned i bilen og hente nogle snackers. Vi skal også ned og hente teltet, fordi det står nede i skoven. Er vi klar til at survive? Wow. Og bare lige, hvis I ikke har set det nu. Fuld mund. Det vil sige, at der er 100% varulv. Stoppet. Wow. Shit, mand. Dude, det er altså ikke for sjov nu. Dude, den er låst. Nej. Jeg foreslår, at vi går ned og henter teltet, og så slår vi lejr. Det er altså lidt nøgne her. Åh, min skyld. Jeg håber ikke, vores telt er væk. Ja, bro, prøv lige at høre. Og der er bare fuld mund. Oh, hørte du ikke den lyd? Det er nøgne, det der. Fuck. Åh, jeg føler bare, der er noget derovre. Jeg kan fucking ikke lide det her. Ej, det er altså virkelig nøgne, det der. Det er mere, hvis der er nogen, der ligger i vores telt. Klokken er 19:20, og det vil sige, at vi har været her 5 timer. Vi skal i hvert fald ikke ligge i skoven. Det er ikke denne vej. Hvis der er nogen her nu, så giv os et tegn. Jeg kan bare høre de der fucking træer, der knirker. Hallo? Skal vi slår til op nu? Det er slet ikke gjort før. Hvad mener du? Fuck, fucking øje. Det er bare som om, det ikke gider at have. Hold nu kæft. Vi har besluttet os for at slå teltet her. Hvad siger du, skrubbe? Jeg ved ikke, hvad fuck. Jeg synes bare, lige snart det blev mørkt, at det mest nøjeren er, at det er min oldemor oldefar, sover lige derovre. Åh, oh, det er nøjeren. Kirken er lige her. Så sover vi lige her. Vi henter soveudstyr. Altså, det er nu, vi finder ud af, hvor weird er det på en kirkegård om natten. Fuck, jeg kan ikke lide det. Hørte du det der? Jeg har i hvert fald min sovepose her. Jeg synes, det er meget ubehageligt at sove her. Fuck! Fuck, jeg synes, det er jævnt nøjere. Åh. Nu bliver det nøjere. Det er altså sådan... bare fordi, at... Fuck, det er mærkeligt, mand. Skal vi bare lige prøve at slukke lyset og bare lige mærke? Fuck. Det kan jeg eddermame ikke lide. Altså, der ligger kun døde mennesker her, og så ligger der også. Vi har siddet ude i et kvarter. Det bliver fucking nøjere! Jeg synes virkelig, jeg kan ikke lide det. Fuck, det kan jeg ikke lide. I kan bare lige se, så vi ikke snyder, at vi stadig er midt ude på den der. I kan se, vi er stadig her. Fucking nøjere! Hvorfor slukker den? Jeg tror sikkert, jeg kan sove herude. Bro, er der nogen? Lad være. Jeg følte, du var en eller anden af de døde, der vågnede. Fuck, det kan jeg ikke lide. Det kan jeg bare ikke lide. Jeg kan bare mærke det i hjertet. Jeg har det dårligt. Okay, det der sker lige nu, at vi hørte en bildør lukke. Så hvis der er nogen, der kommer over til teltet lige om lidt, på forhånd siger undskyld. Fuck, mand. Hvorfor kan jeg ikke slukke? Okay, der går nogen udenfor. Nej, der gør jeg. Jo, der gør. Nej, bro, han ser det der jo. Hallo? Det er altså grov nøjeren, det der. Det blæser fuck meget. Og man hører hele tiden lyde. Jeg ved det sgu ikke. Hvad gør vi? Vi kan i hvert fald ud på kirkegården nu. Det her følte jeg ikke var der før. Jeg ved ikke, om der er nogen, der prøver at sige noget til os. Åh, det er en dum challenge, den her, mand. Åh, jeg kan ikke lide det.
Altså sådan der, helt for real. Jeg synes, det er forfærdeligt. Altså i foran, jeg hader gyserfilm. Jeg er overhovedet ikke til sådan noget der. Nej, det holder jeg ikke til det der. Hvad var det? Jeg er ikke til det. Kirkegård om fucking natten. Fuck, jeg følte, jeg så eller... Jeg ved ikke, om det er en skygge eller en mand eller et eller andet. Fuck, det var nøjere. Nej, men skrub sådan helt seriøst uden kamera på det. Hallo? Okay, vi hopper tilbage til teltet, og det er som om, at der er en eller anden vind, der bliver ved med at komme mig i nakken. Og den er nemlig ikke særlig kold. Så jeg ved ikke, om der er fucking nogen, der følger efter os, eller altså du ved, nogle ånder eller spøgelser ikke være her. Det kan jeg ikke lide sådan noget der. Jeg glæder mig til at sidde og redigere det her, fordi nogle gange kan man finde sådan noget, der hedder orbs eller sådan noget, hvor man kan se sådan små lysglimt, der kommer. Jeg har det bare underligt. Jeg ved det ikke. Jeg tror på fucking sådan nogle ting med spøgelser og sådan noget. Jeg har altid været fucking bange. Teltet er væltet. Ej. Har du pruttet, bro? Nej, jeg er fucking sur sukker. Faktisk fint varmt her. Jeg har i hvert fald fået varme lidt nu. Altså, klokken er 22.10, og timeren siger... Der er lidt nøje med lyde og sådan noget. Som I kan se, har vi ikke noget lys. Vi kan se, den gik død. Fuck mit liv. Okay, vi ligger lige og chiller, så vi viser den der store måne der. Der står i dag, supermånen kan ses i aften, bliver årets største fuldmåne. Skal vi til at sove? Shhh, hvad er det? Der er fucking dyr derude. Jeg ved ikke, om det er dyr eller hvad det er. Det er ikke sjovt. Nå. Åh, hvad var det? Du er ikke mig. Du. Okay, hvad fuck var det der? Ej, nu er det også bare nøjeren at kigge. Fuck, jeg fik det dårligt der. Hvad sov? Foreslår vi prøve at sove nu? Ja. Ej. Okay, den der grenlød, der kom lige før, okay, nej, den kom igen, og det var fucking nøjeren. Fuck, hvor er den der nøjeren? Der har lige været en gren, der væltede ned. Lad være med rundt. Der har lige været en gren, der væltede ned på stedet. Jeg kan ikke lide det. Du seriøst. Jeg har ikke... Oh! Fuck! Ej, dude, jeg skal ud og tjekke det der nu. Bro! Seriøst, fuck af. Dude, jeg aner ikke, hvad det er. Ej! Lad fucking være! Lad fucking være! Nej, lad fucking være, dude. Nej, lad fucking være. Nej, seriøst, fuck dig! Åh, fuck! Dude, hvad fuck laver du? Dude, nej! Hvad så? Kan du så? Dude, fuck de der! Fuck de der! Fuck, du er en mand, der fuck! Hvordan vidste de, vi lå her? Prøv, jeg græder lidt, mand! Det er den der gren! Gren? Ja, vi har ikke kastet, vi har kun kastet sten. Du ruster sten! Hvad fuck laver I her, mand? Nej. Jeg kunne ikke se en skid. Var... Jeg kunne bare se et eller andet, det var og så var det sådan... Det var nøjeren. Ja, I kan høre det, I ikke vil jo. Fuck, man. I ved godt, vi skal sove herude hele natten, ikke? Ja. Kan I holde varmen derinde nok? Må vi lige se jeres lille crib? Top i 4 pøster. Dude, det var fucking nøjeren, det der. Det var nøjeren. Det var bare... Og du har ikke også noget. Jeg har ikke også noget. Nej, jeg har ikke også noget. Man, det der kunne jeg ikke lide. Nej. God, nu kan der ikke ske noget værre. Nu har vi lige chillet med boysene, lige for snakket lidt. Bro, nu sover vi. Jeg er nødt til at sove nu. Godnat. Godnat, skrubbi. Godnat, du. Jeg er lige vågnet, fordi jeg føler hele tiden, der er lyde. Hvad siger skrubbet? Nej, det er nok fucking her. Hvad er klokken? Klokken er lige nu. 2:30. Og vi har bare hørt lyde. Og, men vi prøver. Vi klarer den. Vi sover os igennem det. Der er gået en time. Sådan synes vi vågner, og jeg føler på det med halv mulig lyd. Jeg kan ikke fucking sove. Og I kan se, vi er stadig fucking på church. Ja. Klokken er lidt over 6. Fuck, jeg er træt dybt. Er vi vågne? Hvad? Er vi vågne? Så vågner jeg på et tidspunkt med en eller anden stor krav. Jeg havde alle mine dyr. Nå, jeg var aldrig færdig med det der. 7:06, så vi skal snart op. Hvorfor? Fordi graveren og præsten kommer på den tidspunkt. Ej, de kommer sgu da først klokken 8 eller sådan noget. Det er da fucking set. Jeg skal fucking ikke blive vækket af... Okay. Vi klarede det, mand. Klokken er 6. Det var ret nøgen i nat, men jeg synes ikke, det har været nøgen. Jeg føler også, jeg havde sgu sove. Jeg var i hvert... Nej, det har faktisk været okay varmt, men jeg er sådan... 15 timer har den gjort nu. 15 hours. Dit jokker her, lige nu. Pakke teltet sammen nu. Og der er stadig den der super... Jeg føler, det er sgu meget sygt, men altså, jeg er nok blevet lidt syg og snåndet. We did it, daddy! Dance, dance! Jeg vil fucking gerne have varme. Kan du se, solen er ved at stå op?
Jeg er fucking overtræt. Jeg orker fandme ikke. Nu kan jeg bare mærke, at jeg er smadret. Jeg er ikke klar til lige at være hyped og lige være fulde for real vågner nu. Jeg er fulde. Piu, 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 grrrr. Ej, hvor er det dejligt, mand. Nu er det lige, lige, lige. Fuglesikker. Bip, bip, bip. Faktisk, jeg er overtræt. Det er i hvert fald blevet varmere nu, så det er dejligt. Det er ret utroligt. Der er ikke kommet nogen på kirkegården endnu. Hvor lang tid har vi været her nu? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg vil gerne være på og lave en mulig crazy gang ind. Og så har I bare at like den her video her, hvis I synes, det var nice. Gør det et andet sted. Vær der 24 timer. Så er vi klar på det. Det var lidt uhyggeligt om natten, men jeg vil faktisk sige, det var ikke sådan der. Men det var ikke så uhyggeligt, som jeg troede. Jeg troede faktisk, at det ville være fucking, fucking, fucking nøjeren. Det er sgu lige her, vi var hele natten. Det er fandme ikke engang, at jeg skal holde senere, eller længere. Nu er det bare gå og hygge. A. Vi er, mig og Gustav, kommet til en konklusion. Kirkegården, der er ikke uhyggeligt mere. Vi er her bare. Prøv at, vi føler, at vi har været her i 24 timer. Fucking overtræt. Ja. Vi er trætte, og vi har været vågne siden klokken 6. Så Gustav, jeg caller den. Vi smutter herfra. Jeg kan ikke mere. Farvel. Det er sindssygt dejligt at være her. Prøv at, jeg vil bare sige, vi klarer den. Vi slutter denne video. Vi kan ikke mere. Det var for sindssygt. Det var natten. Det var Gustav. Fucking hjem og sove. Jeg skal hjem og sove. Rigtig dejligt, og glad for, at I gad følge med så lang tid. Også uhyggeligt. Men i hvert fald smid et like. Og så, hvis vi skal lave en anden 24 timers challenge, så skriv det. Jeg er totalt træt, præcis. Ja. 24 timer. Kirkegård. Så næste gang jeg er på Tinder date, så siger jeg, ved du hvad jeg lavede i weekenden? Hvad? Jeg er ude og sove på en kirkegård. Ved du hvad jeg siger næste gang jeg er til Bingo Bango? Så siger jeg, ost. Goodbye.